man så står mit navn der, Nevines Christensen. Så gad jeg godt, at jeg sådan kom frem som sådan en Nevines Christensen. Aften fyf. Tak. Hvordan har du det? Jeg har det. Ja. Yeah. Eller jeg var virkelig seriøs. Du er nødt til at give mig alt, hvad du har. Bing! Så er det også. Okay. Jeg hedder Ja. Jeg er søde. Ja. Og jeg kommer fra en lille by, der hedder Sørre. Ja. og jeg vil gerne synge De Vildeste. Ja. Fred af søde. Ja. Fedt sas. Meget usaskibet. Ja. Sas. Jeg synes, den er lidt fed. Lidt anders. Så jeg har taget en chance, og så håber jeg bare, at I vil... Vi har lidt med i omfaget. Du starter bare klar. Tak. Jeg er ikke helt. I mit blik. Og selvom du ved, at jeg altid må ses flere. Må de vise fugle. Sidst i skole. Når. Kæft for du negativ. Tak. Kæmpe gave. Du kommer til at komme rigtig langt i det her. Det indeholder bare lidt. Og det er nogen mennesker. Kæmpe gave. Det indeholder bare lidt af os alle sammen. På en gang. Du er du skaber på en eller anden måde noget helt særligt. Og stråler jo helt vildt. Altså. Du stråler jo helt vildt. Altså. Nogen mennesker indeholder bare lidt. Nogen mennesker. Og det er nogen mennesker indeholder bare lidt. Kæmpe gave. Tak. Nogen mennesker indeholder bare lidt. Du og det og tak. Bare ind, og selvom at du er totalt amatør og en, som ingen af os kender, så er du en rigtig artist. Altså, du kommer ind med den autoritet, at det er din scene, og det er din sang. Og det kan godt være, at du er fuld af skønhedsfejl, men det du har, som bare berettiger dig til en stol, det er sas. Vi skal have skift. Det er svært, fordi I har alle sammen fortjent en plads. Jeg tror, når jeg sidder og kigger på jer fire, og det er totalt brutalt det her, så er den af jer, der stikker ud som den, der ikke har defineret sin egen vej nok endnu. Det er nok dig, Louise. Stol nummer 4 for 4.